man flytter børn rundt fuldstændig, som, hvad skal man sige, hvor fylder klasserne op til 28 og dividerer. Ja, det betyder altså ikke, at der er 28 i hver eneste klasse. Men det betyder, at hvis der er 28 elever, ja, så er der en klasse. Hvis der er 56 elever, så er der 2 klasser. Hvis der er 57 elever, så er der 3. Og 57 elever, sådan divideret med 3, det giver et sted mellem 22 og 23 elever. Så regnearksmodellen, det er jo noget, man har lavet i forvaltningen, og det er den, som vi også skal sige, jamen, hvis der er et potentiale på 41 millioner, så er det jo den, hvor vi sådan ligesom siger, det er jo nogle af de penge, som vi skal bruge til nogle af de ting, der er ved siden af undervisningen. Altså, at vi kan blive ved med at holde dele, at vi kan blive ved med at lave lejrskoler, osv., AKT, IT, osv. Så det her, det er i hvert fald, det er sådan lige for at sige, hvad er den der økonomiske udfordring, som vi også kigger ind i som kommunalpolitikere. Så har vi lavet en proces her i foråret, hvor vi har spurgt og har holdt nogle store møder, 4 store møder i alt, fordi vi lader den her frem. På det tidspunkt kendte vi ikke omprioriteringsbidraget, men vi kunne godt se, at økonomien trods alt var presset. Så har vi spurgt nogle forskellige. Det kom der mange hundrede idéer ud af, cirka 700, de blev grupperet i 22 bunker. Her ligger bunkerne. Og så skulle vi ligesom prøve at sige, hvad der var 22 temaer i det her. De 22 temaer, det var jo sådan det, som var kommet ud af møderne, og så var der nogle af dem, som var modsatrettet. Der var en bunke, der hed Luk de små skoler, eller Lukke skoler, og så var der en bunke, der hedder Luk ikke små skoler, eller Luk ikke skoler. Altså 2 forskellige. Hvis man så kigger på bunkerne sådan i det hele taget, efter den her runde, som vi havde, så var det, at vi bliver nødt til, og det er også en værdi, at prøve at se nogle elementer mere på tværs mellem de skoledistriktsgrænser, som vi kender i dag. Altså, vi skal bruge hinanden mere, vi kan noget forskelligt på skolerne, det kan vi udnytte mere. Og det kan være, det er os, der har ansvaret for det, for det, der er kommet frem. Men på det her tidspunkt blev der også drøftet det her med skolefællesskaber osv. Jeg skal ikke sige, at det er sådan en bunke, der hedder skolefællesskaber, men der blev drøftet, hvordan kan vi gøre noget i fællesskab. Så blev der, så bare lige ganske kort, vi valgte noget af det her fra, som var i børne- og ungeudvalget ret tidligt. Det handlede om fælles ledelse mellem skole og dagtilbud. Det valgte vi fra. Vi har valgt fra at tale om rene indskolingsskoler, og vi har også valgt fra at tale om rene udskolingsskoler. Så lavede vi nogle strategiske håndtag, fordi det, som vi kan se, eller efter den drøftelse, som vi havde i børne- og ungeudvalget, og når det har vi gjort fuldstændig i fællesskab, så kan vi jo se, så bliver der lavet ikke 3, men 7 strategiske håndtag, som vi ligesom sendte ind i administrationen for så at sige, så kunne de arbejde med i sommerferien, hvad skal vi så frembringe af skolestrategi og skolestrukturforslag. Og der er blandt andet de her 3 her. Etablering af robuste klasser. Ja, Morten har været inde på det, at en robust klasse er jo også et fænomen, som I har taget til jer her på Seis skole. Altså en klasse på, der står i sagsbeskrivelsen 24. Og jeg vil godt give et bud der her. Jeg mener, at en robust klasse ligger på 23-25. Det er der, for mig at se, at man vil få en faglig, social og trivselsmæssig udvikling hos en børnegruppe, hvor en børnegruppe er stor nok til at kunne rumme forskellige vinkler, men også have børn, som vil kunne sammenligne sig selv fagligt set på det niveau, som de er på. Lære hinanden og også kunne veksle i forhold til de kammerater, som de går sammen med. Det er ikke for at sige, at en klasse på 15, den ikke fungerer rigtig godt. Det gør det helt sikkert. En klasse på 28 kan også fungere rigtig godt. En klasse på 30 kan også gøre det. Men det er vores bud på, og det er jo sådan noget til diskussion, er det sådan, er det ikke der, vi ligger? Og det vil vi rigtig også gerne diskutere. Jeg ved ikke, om det er, vi kommer til at diskutere i aften. Måske ikke så meget, fordi I har det jo. Vi har klasser ned til 10. Vi har faktisk haft en klasse med 6 elever på en skole. Og det fællesskab, som de elever har, det kan man altid diskutere. Det kan være rigtig godt, men man skal også prøve ligesom at se på, er det det, vi vil med både børnegruppen, og så skal man være opmærksom på, at det her også koster penge at have klasser, der er så små. Fordi folkeskolereformen har cementeret stamklassen som værende det bærende element i den danske folkeskole. Hvis vi ligesom siger,
hvis man siger det her med at frigøre ressourcer, altså hvis vi kan det der, hvis vi nu kan lave etablere robuste klasser, der er større end det, vi kender i dag, så kan vi frigøre ressourcer. Mit håb er, at vi ikke skal frigøre ressourcer, fordi vi skal hælde pengene ind i en omstillingspulje. Jeg håber virkelig ikke, vi skal. Det startede for et år siden, det her, og vi holder fast i, at de midler, som vi kan finde ved at lave mere robuste klasser, fordi vi på den der måde kan udnytte økonomien bedre, ja, dem skal vi bruge til en hel masse af de her ting, som også er i en skole. Nu kan man tage jeres sejsblæsere her som et godt eksempel på det. Det er jo også en del af skolen og en væsentlig del af det, som I har. Men der er også mange andre ting. Holdundervisning, tolærersystemer osv. Man kan nævne en hel masse ting, som foregår på en skole, og det tror vi faktisk er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også har plads til det. Så skete der det, så gjorde vi det, at vi sådan set sendte administrationen på sommerferie, og inden da havde vi talt om, at en af de bærende elementer i det, som vi kunne se med de strategiske håndtag og de forskellige andre udfordringer, handlede om skolefællesskab. Ja, tak Søren. Det var halvdelen, og nu har jeg fået det via, at der er en god læringskurve her, så jeg prøver at speede op, og så må I stille spørgsmål senere, hvis der er noget, jeg går for hurtigt henover. Det er helt rigtigt, som Søren siger, det var en opgave, vi fik, og med de her strategiske håndtag og med de udfordringer, så måtte vi prøve at komme ud med et bud på, hvordan kunne man organisere det her. Og det er så et bud, som har været vendt i børne- og ungeudvalget efterfølgende. Og det blev så til et princip om skolefællesskaber. Vi har naturligvis været ude og kigge på, hvad man har gjort i andre kommuner, og som Søren også siger, vi har også kigget på de erfaringer, vi har i Silkeborg fra det, der foregik i Funder Kragelund. Tegningen her viser over til venstre 4 skoler, som i det her tilfælde er et skolefællesskab. Der vil i fremtiden være en bestyrelse, der vil være et ledelsesteam, der vil være en administration, en medarbejdergruppe, og alt det skulle gerne være med til at forfølge alle de mål, som Morten har præsenteret i indledningen, og som Søren har præsenteret, nemlig i forhold til vores børnefællesskaber. Og det er jo rigtig, rigtig vigtigt at holde fast i, at det vi primært bliver målt på, det er at sikre, at alle børns læring og trivsel, det bliver bedre fra år til år. Så derfor vil det også være fuldstændig afgørende, at det er det, vi holder os for øje. Så er der øverst over til højre, ja, der er en bus, der kører mellem 2 forskellige bygninger. Det handler naturligvis om, at vi gerne også vil give børnene mulighed for, at al deres undervisning ikke skal foregå på én skole, én matrikel. Det er også sådan, der i dag. Det er jo sådan, at rigtig mange af jeres børn, hvis vi lægger undervisning et andet sted hen, end lige præcis på den skole, hvor de er. Det kunne for eksempel være inde på Aqua, hvor vi har nogle helt særlige læringsmuligheder. Der er også elever, ved jeg herfra, som har valgt at gå på talentlinjen inde på Sølleskolen. Og når vi spørger børnene, så er de meget interesseret i, at man har nogle spændende, inspirerende læringsmiljøer. Ikke nødvendigvis på lige præcis den skole, hvor de er, men gerne også, hvis det er andre steder. Det er jo en mulighed, der ligger her. Så det var modellen. Så er det med de fleksible børnefællesskaber. Og der medgiver jeg jo gerne, at det er, når man kigger på det samlede skolevæsen. På Sej skole, der er der robuste klasser, som I også har præsenteret. Det vil det være hele vejen rundt. Hvis man nu, eller vi har andre steder i vores skolevæsen, hvor vi ikke har den samme robusthed omkring de enkelte årgange. Her er et eksempel. Hvis vi har en 4. årgang på 2 skoler, hvor der i alt er 48 elever, nemlig med 16 på den ene og 32 på den anden, så udløser det 3 klasser. Disse 3 klasser, som Søren siger, de skal etableres som 3 permanente klasser, fordi det er helt fast i folkeskoleloven, at det skal man. Men man kan godt etablere undervisning på forskellige måder, og der er eksemplet her, at der kan være, at der er 3 klasser med 16 i hver. Der er 2 hold med 24 elever, eller 1 hold med 48 elever. Holdet med 48 elever, der vil man naturligvis gå ind og kigge på, hvor mange personaler skal der til, lærer, pædagogmedhjælper, hvad det kunne være,
Jeg har svært ved at forestille mig, at man kan have én lærer til 48 elever. Men der vil være i nogle sammenhæng, hvor man vil få en mulighed for at kan organisere sig på en anden led, hvis man har nogle større børnegrupper. Og det er jo især en mulighed i de skolefællesskaber, hvor man har nogle meget små antal, eller et lavt antal af elever. Det er sådan, at hvis nu de her 3 klasser med 16 elever, at de i en fjerdedel af et skoleår bliver undervist i et hold, hvor der er 2 gange 24 elever, så der er 2 lærere, ja, så vil det give et økonomisk potentiale på ca. 160.000. Så det er det, der handler om, hvis man gør det. Man kan så sige 160.000 i forhold til de kæmpe tal, som Søren han snakker om. Det her, det er jo ikke, det her det er et regneeksempel, som viser, hvilken matematik der ligger bagved, og hvilket system der ligger bagved. Men i hvor stor udstrækning det her, det vil skulle gennemføres, ja, det kommer helt an på de konkrete udfordringer, man står med i de enkelte skolefællesskaber. Det som den her måde at organisere sig på, skal tage fat, eller holde sig for øje hele tiden, ja, det er jo et stærkt fokus på børnenes læring og trivsel, som jeg sagde. Og det er også derfor, at jeg har udtalt, at det der med at flytte enkelt børn, jeg er blevet spurgt til herude på Sej skole, hvis I har 3 klasser med 28 hver, så det kommer nummer 1 tilflytter, om vedkommende så skal være på Risenbro skole, det kan jeg simpelthen ikke forestille mig. Altså det vil jo være, at man hvad? Nej, så det der omkring beslutningen, der er det jo sådan, at i folkeskoleloven, der står der helt klart, at det der med klasserne, og så står der også helt klart, at det er kommunalbestyrelsen, der sætter rammerne for, hvordan man organiserer det kommunale skolevæsen. Det gør man i styrelsesvedtægten, og det er skolebestyrelserne, der udarbejder principper for, hvordan at de her rammer, de skal udføres. Og det betyder jo, at hvis det her det bliver gennemført, ja, så skal der jo laves en styrelsesvedtægt, som afgør, hvor meget af det her skal afgøres centralt, og hvor meget skal afgøres lokalt. For det er jo sådan, at hver gang vi laver centrale rammer, så begrænser vi i ledelsesrummet ude ved den enkelte skoleleder og ude ved den enkelte bestyrelse. Det er klart, når vi så, hvis man lægger nogle rammer, der lægger ansvar og kompetence ud på skolerne, ja, så lægger man også opgaven derud. Og det vil jo være en balance, vi skal have fundet, sådan at det er noget, der er til at håndtere. Det er klart, man kunne sagtens forestille sig et system, hvor at alle rammerne og alle principperne, de var bestemt centralt. I forhold til det politiske, ja, der kan politikerne sætte rammerne, og så sige, at så overlader vi ikke ret meget til skolebestyrelserne. Og på mit niveau, så kan jeg sætte nogle administrative rammer, og så siger jeg, så må skolelederne agere inden for de rammer. Og det er jo også sådan i dag, at der er en balance mellem, hvor meget skal centralt bestemmes, og hvor meget skal lokalt bestemmes og udfoldes. Og det er nogle balancer, som vi jo hele tiden skal arbejde med at finde det rigtige niveau på det. Men det, der har været afgørende i forhold til skolen, også som en arbejdsplads, ja, det er jo, som der står øverst, fokus på børnenes læring og trivsel. Og det er alt afgørende, vi kan holde fast i det. Og så ved vi jo, at en forudsætning for, at jeres børn, de lærer at trives så godt som muligt, det er, at vi har en medarbejdergruppe, som også har et fællesskab, og at der er høj trivsel blandt vores medarbejdere. Og en væsentlig forudsætning for det, det er, at der er ledelse tæt på i forhold til det, der er skolens kerneopgave. Og skolens kerneopgave, det er børnenes læring og trivsel. Så var det nævnt også omkring det der med at skulle have skiftende arbejdspladser. Det vil vi naturligvis bruge, hvis det giver mening i forhold til opgavens løsning. Det vil jo være en dum idé, tænker jeg, at bare sige, at man skal flytte både lærere og pædagoger rundt mellem forskellige skoler, hvis det er sådan, at det ikke er noget, der er nødvendigt eller giver rigtig god mening. Her på Sej skole, der har I jo et rigtig flot niveau, når det handler om linjefagskompetence. Det ligger på 95% og når 100, og det skyldes jo blandt andet, at vi, og det ved jeg også, det har været lidt en belastning for jer, men vi har jo sat rigtig massivt ind i forhold til linjefagskompetence, så der har vi 100 lærere i Silkeborg Kommune ud af 800, der er på linjefagsløft, for vi kan nå det mål, som I så allerede når her til næste år.
Så det der med de skiftende arbejdspladser, det skal kun være noget, vi bruger, når det giver mening. Og det vil sige, det er på den måde, vi altid har tilrettelagt arbejdet ude på skolerne. Teamene, de er altid inde over, når man tilrettelægger arbejdet. Og jeg tænker der på Sej skole, som på alle vores andre skoler, at 60-80% af arbejdsplanlægningen, de giver sig selv. Så vil det være noget med, at man flytter lidt rundt, fordi der kommer nye klasser ind, og der skal sættes nye teams sammen. Så det er vigtigt at holde fast i, at arbejdet skal tilrettelægges, sådan man holder for øje, hvad det giver det gode arbejdsmiljø. Silkeborg Kommune fik vi jo indført her for 2 år siden en arbejdsaftale i forhold til lærerne, og det var for at sikre på bedst mulig dialog med den faglige organisation et fundament for at kunne tilrettelægge arbejdet så godt som muligt. Så har der også været tale omkring det der med selve ledelsesdelen. Det var jo også en af de opgaver, vi fik. Hvordan kan vi nu sikre, at vi får en god og robust ledelse? Og der er det igen, det er hensyn til 27 skoler, der skulle varetages. Og her er et eksempel, hvor der er 2 skoler. I øjeblikket har vi 27 skoleledere. Her der er der på skole A og skole B naturligvis en skoleleder, og så vil der være en række mellemledere, og så vil der være 2 administrationer. I fremtidens struktur, hvis skolefællesskaberne realiseres, ja, så vil der være en skoleleder, som har det overordnede ansvar for begge de her 2 skoler i det her skolefællesskab. Der vil være en administrativ ledelse, og så vil der være en række pædagogiske ledere, som skal varetage den ledelse, vi fra al den forskning, der er tilgængelig, nemlig tættest på skolens kerneopgave, det er når lærere og pædagoger i teams er sammen om at tage vare på børnenes læring og trivsel. Det er alt afgørende, vi kan det. Og skolelederjobbet, det bliver konstant udfordret af, at der er nye krav omkring dokumentation. Der er nye administrative krav. Derfor er det også behov for, at vi får rationaliseret hele den administrative opgavevaretagelse. Vi har snakket meget om vi skulle flytte al administrationen ind på rådhuset. Det var jo en mulighed at gøre det. Det gør man jo i nogle kommuner. Vi tror på, at hvis vi etablerer 9 skolefællesskaber, så er det også der, at den primære administrative opgavevaretagelse skal være. Og det skyldes simpelthen, at i det øjeblik, hvor man har sin daglige gang, også som den, der er ansvarlig for det administrative, at det skal være ude tæt på, hvor at eleverne og hvor lærerne og hvor ledelsen er. Så det er et forsøg på at sige, at i stedet for at vi har 27 overordnede skoleledere, ja, så vil vi i den her model have 9, og så vil vi flytte en stor del af ledelseskraften ned, så den er meget tæt på lærere og pædagoger, fordi vi ved, at det er det giver, eller det er simpelthen der, hvor vi får rigtig meget ud af ledelse. Ja, og så vil Søren sige lidt omkring principperne. Det vil jeg gerne. Ja. Se, principperne blev jo drøftet i børne- og ungeudvalget, fordi når vi handler om skolefællesskaber, hvad er det så, der skulle ligge til grund? Hvor er det, man får en størrelse som på skolefællesskaberne, der giver de muligheder, som vi rigtig gerne vil have? Blandt andet nogle muligheder, som der står her for valgfag og for linjer i overbygning, men også muligheder i de andre overgange for, at man kan lave noget på tværs i nogle perioder i løbet af et år, hvor man kan udnytte det, at man måske har nogle forskellige faciliteter på de enkelte skoler, som gør, at man kan få en dynamisk læring blandt eleverne. Og jeg skal ikke gå så meget med ind i det her, men der var den der med det geografiske. Det er jo klart, at Silkeborg Kommune har en geografisk udstrækning, som vi har siddet og kigget rigtig meget på. Og så har vi drøftet sammensætning af skolefællesskaberne, også med vores byrådskolleger, kommet med input til det gennem 2 temamøder, faktisk 3 temamøder, vi har holdt, så det har fyldt rigtig meget i år i byrådsregi, og det er det, der er blevet til de endelige forslag, eller det endelige forslag. Jeg vil også lige sige, det vi også kom med opdrag til forvaltningen, det var, at man skulle undersøge en model med 8 skoledistrikter, en model med 12, og en med færre distrikter i en differentieret model, gående ud på. Den nederst hernede var sådan, at man ville prøve at arbejde med det. Og da vi fik dem her præsenteret, så skal man lige være opmærksom på, at vi faktisk også bad skoleafdelingen om at kigge på lukningen af bygninger hen over sommeren. Det fravælger vi, at lukke bygninger, eller lukke skolebygninger, og så kan man diskutere om den formelle ting, der er i sagen, der går ud på, at man nedlægger Sej skole for at oprette en ny. Sådan skal man
i juridisk og lovmæssig sammenhæng gøre det, hvis det er sådan, man skal lave skolefællesskaber. Men det var i hvert fald det, vi gjorde. Grunden til, at vi har valgt det fra, det er, fordi hvis det er sådan, at man lukker skolebygninger, så kan vi næsten være helt stensikre på, at de opstår som friskoler igen. Og hvis de opstår som friskoler, så har vi stort set ikke noget besparelsespotentiale, eller noget potentiale, som kan udnyttes. Og det er den kan man lave et regneeksempel på, hvis man er interesseret i det. Det er den ene ting. Den anden ting er, at vi har faktisk brug for deres areal og deres bygninger. Og så den sidste ting, men også meget væsentlig, det er en væsentlig del af et lokalsamfund, at man har en skolebygning eller en skole, som man kan være fælles om i det område, hvor man bor. Så det valgte vi fra, og jeg vil ikke sige så meget mere om det, det kan vi komme tilbage til, hvis det skal være. Så bliver det til det her. Så det var opgaven. Det blev så til det kort, som I måske har set her, og de her skolefællesskaber. Og de kommer til at se ud på den her måde. Og det har jo ikke været størrelsen alene, der har talt. Der har været rigtig, rigtig mange hensyn, dem Søren har nævnt. Så det var det her, som så blev resultatet. Samtidig med, at man ønskede, at da der kom et udspil til, hvordan vi kunne organisere det her, så var det et klart ønske fra politisk hold, at der skulle være en indfasning. Og kort fortalt, så gik det ud på, hvordan skal indfasningen være i forhold til elever, bestyrelse, ledelse og medarbejder og økonomi. Og det er sådan, at i det første skoleår, altså det vil være i kommende skoleår 16-17, ja, der vil det være sådan, at der ikke er nogen elever. Der vil det være, som det er kendt i år. Bestyrelsen, der skal vi have set på, hvis det her skal gennemføres, en overgangsordning, hvor vi skal se, hvordan vi kan have nogle bestyrelser, som består naturligvis af de 27, vi kender i dag, og hvordan vi så får etableret nogle nye, hvis det er det, der skal ske, eller hvordan vi kan organisere selve overgangsordningen. På ledelse, det er der, hvor der vil så være den største forandring. Hvis det her bliver vedtaget, ja, så vil der i løbet af februar måned blive etableret nye ledelsesteam i forhold til den model, jeg har skitseret. Og så vil ledelsen skulle begynde at kunne tage pejling på, hvordan får man flyttet sig fra den måde, vi kender i dag, til det nye. Og der ved alle jo, at hvis man skal igennem nogle så grundlæggende forandringer, som det her vil være tale om, så er det fuldstændig afgørende, at der er en stabil ledelse, som kan tage vare på de forandringer, som det her medfører. Så er der også, at den økonomiske tildelingsmodel, den tager højde for de udfordringer, man har rundt på de enkelte skoler, som det er organiseret i dag. Det vil man også skulle i det kommende skoleår. Så vil det være sådan, at i de 2 kommende skoleår, ja, der vil der være en indfasning på elevsiden. Vi vil få etableret de nye bestyrelser, og vi vil komme til at skulle arbejde med ledelse, og altså med hele ledelsesdelen, og så vil vi i løbet af 2 år også få en ny tildelingsmodel. Det, der har været vigtigt, også for det politiske udvalg, det er, at hele det kommende skoleår, det er det sted, hvor ledelse og medarbejdere sammen med bestyrelse skal prøve at finde ud af, hvordan skal balancen være, som jeg sagde før, med hvor meget skal centralt bestemmes, og hvor meget skal lægges ud til decentral vurdering og udførelse. Så det var ønsket. Så er det, som I jo sikkert ved, at det her forløb slutter med en høring, som afslutter den 24. november, og så på byrådsmødet i januar, den 25. januar, ja, der bliver der så taget endelig stilling til, om det her det skal være måden, vi skal organisere Silkeborg Kommunale Skolevæsen, eller der skal ske noget andet. Det kan jo naturligvis også ske det, at på baggrund af høringssvarene, der bliver der udarbejdet et nyt forslag. Og det er sådan rent juridisk, at det er byrådet, der bestemmer, hvis nu man laver meget om på det her forslag, men det stadigvæk er grundtanken i det, så er det byrådet, der bestemmer, om det har en karakter, sådan det skal have en ny høringsperiode. Traditionen for de steder, hvor man har gjort det, så vil det være en høringsperiode sikkert på 14 dage. Det er ikke sådan, at man så starter med en ny 2 gange 8 ugers periode, eller 1 gang 8 ugers periode. Men det ved vi jo ikke noget om, før at vi ser, hvordan den politiske proces den behandler høringssvarene. Den side her kender I sikkert godt. Det er der, hvor at de enkelte høringssvar de kommer ind. Og den her side kender I sikkert også godt. Det er derinde, hvor vi prøver at svare på de spørgsmål, som kommer op, og at vi prøver at samle alt materialet omkring det, der foregår i den her periode.
Var det 7 minutter?